Ledere, som gerne vil have en mere coachende lederstil, gerne vil kunne være mere mangfoldige i deres måde at leve på, gerne kunne motivere deres medarbejdere noget bedre. Jeg er selv uddannet skolelærer. Kunne man også sagtens få nogle værktøjer. Alle, der har med gruppeprocesser at gøre. Hvis man også ønsker noget personlig udvikling på et eller andet plan, det er sådan en bonus, man får med i at tage den her uddannelse. Hvis man har en ambition om at blive coach. Jeg vil sige faktisk, at der ikke rigtig er nogen grænser for, i hvilket erhvervsfelt du kan bruge den her uddannelse i. Jeg tror, at folk, som tænker på, er begyndt at tænke på, kunne jeg gøre noget andet end det, jeg gør i dag? Er der en anden mulighed for mig? Har jeg det job, jeg egentlig har lyst til, og har jeg den position i livet, som på nuværende tidspunkt, som jeg egentlig har lyst til at have? Har man nogle af de spørgsmål, så vil det være rigtig, rigtig gavnligt at gå på den her uddannelse. Ikke at du nødvendigvis får dem besvaret alle sammen, men jeg er ikke et sekund i tvivl om, at der er værktøjer til alle mennesker, som har lyst til at udvikle sig personligt på den her uddannelse. Jeg vil anbefale den her uddannelse til alle, der går med nogle drømme, som de på en eller anden måde er usikre på, som de ikke rigtig tør at tro på, men som de rigtig gerne vil udleve. Eller også bare mennesker, som har lyst til at blive klogere på sig selv. Jeg vil anbefale den til min bedste ven og min værste fjende, vil jeg næsten sige. Alle kan få enormt meget ud af at tage den her uddannelse, både på det personlige plan, men også professionelt. Især hvis man arbejder med ledelse og med mennesker, selvfølgelig. Men det, at den giver noget både på det professionelle plan, men også på det menneskelige, gør, at jeg kan ikke se, at der er nogle mennesker, som ikke vil få enormt meget ud af uddannelsen. Jeg vil anbefale den til alle. Det burde være et must-have for alle i julegave eller noget andet. Det er virkelig, jeg synes, det har været så stor en oplevelse, altså en personlig rejse, at den synes jeg alle i livet burde have lov til at komme ud på. Så helt klart alle. Jamen, jeg vil anbefale den her uddannelse til folk som jeg selv, der arbejder inden for HR, og få det perspektiv med, fordi jeg mener, at det kan bruges i mange sammenhænge. Jeg vil faktisk også anbefale det lidt til folk, der rekrutterer, hvad jeg også selv gør, og bruger test. Og så vil jeg også anbefale mange ledere, altså ledere, der sidder i lederstillinger og har mange mennesker at gøre, som har medarbejderudviklingssamtaler og den slags, at tage sådan en uddannelse, for det vil gøre deres værktøj omkring at gennemføre daglige samtaler med medarbejdere, altså udviklingsmæssigt, til noget større. Og så vil jeg selvfølgelig også godt anbefale dem, som vil coaching som et job, altså et erhverv, at tage uddannelsen. Fordi det giver så mange gode værktøjer, hvor man kan tage nogen, og man kan smide nogen til siden, så man kan gøre det til sit eget.